Ja, Ingrid. Ingrid. Og Grete, hun kaldes Mignon. Ja, det er rigtigt. Ikke? Særløgne. Ja. Men at hun ikke... altså, hun tænker, han kan da aldrig... Hun har øjne for to. Ja, det er så sødt med den der... Det er jo væsentligt, for hun fører jo den blinde. Ja, ja. Ja. Og har du set en kunstner, hun har øjne det er det, for han to. Siger den gamle, det er så sødt. Ja. Hvordan kan det gå til med de øjne, hun ja. Kan ingenting. Nej. Hun kan ikke gå på linje, hun kan nej, ikke synge. Nej, men det er også lige kvindt, hun har øjne for to. Men der er det jo så, ja. Den går under hede, ja. Han siger, jamen det vil vise sig, at ja. Det skal bruges til ja. men det er så fint, at hun siger, at han kan aldrig få det godt, når han, for de taler ikke om fortiden. Nej. Den er jo, det, det er jo det der gardin. Det er jo det der gardin. Så kan han aldrig blive rask, og det har han ret i. Ja. Og det bliver han så med det der spil. Ja, men det er fantastisk. Og det er også et gennemgående træk hos Selma Lagerlöf, at hun har det der løft. Fordi ja, det er helt rigtigt nok. Gunnar Hede løfter jo den skindrøde, skindøde Ingrid Berg tilbage til livet. Og det er tilbage til livet, jo. Det er jo det der med, at hun var syg selv og blev løftet på det der, da hun var larm af. Ja, hun er meget med løft. Det er rigtigt.